gøre sin indflydelse gældende. Hvis du også vil hjælpe os med at smide de 700.000 fremmede fjender ud af landet, så giv os en vælgererklæring og få dine venner og bekendte og familiemedlemmer til at gøre det samme. Det tager kun 2 minutter på stramkurs.dk, og du kan bekræfte med det samme med NemID. Hey Rasmus. Ja? Jeg har lige et spørgsmål, ikke? Ja? Nu er jeg dansker, ikke? Ja. Nu har jeg et spørgsmål. Hvor får du din, din ting fra? Mine ting? Ja. Hvad mener du skal jo alle over en kamp. Mine ting? Jamen, du skal jo alle over en kamp. Overhovedet ikke. Jeg har lige sagt, der er problemer her, og det har hun bevist, der er. Jamen, men det betyder jo ikke, Hey, prøv at høre efter. Nej, jeg skal ikke. Hvorfor skal du alle over en kamp? Jeg har lige svaret dig, det gør jeg ikke. Du kan ikke bare afbryde folk, og så råbe og skrige. Jeg har lige sagt, at der er problemer her. Det er åbenlyst både dig og ved hende. Der er masser af andre mennesker, der bor her, som kan være udmærket, som desværre bliver overfaldet og voldtaget af de her kriminelle samfundstabere, som også bor her. Hallo, du er til krigen? Nej, jeg synes du er til grin. Men nu vil din homoven gerne hive dig væk. Hey, prøv at høre. Jeg har brødre, mand, i muslim. Ja, dine muslimske brødre. Så er du jo en mandlig feltmadras. Du er dig, mand. Det er du da. Hvad? Kalder du mig tysker, eller hvad? Nej, jeg siger, du er en mandlig feltmadras. Kalder du mig tysker? Det er ikke en tysker. En mandlig feltmadras, det er en dansk landsforræder som dig. Skam dig over, at du er en skændsel for vort land. Fuck dig, mand! Det vil jeg ikke. Jeg vil ikke det der med dig. Jeg er Rasmus Paludan, partileder for Stram Kurs. Vi går ind for et Danmark for danskere og for nogle ganske få værdsatte fremmede, der har vist med deres adfærd og baggrund, at de egner sig til at bo her og bidrage. Hvis man ikke er det, så skal man ikke bo her. Så skal man rejse hjem til der, hvor man kommer fra, hvor ens adfærd, kultur og religion egner sig bedre til at blive praktiseret. Hvis du er enig med os i det, og du også ønsker et bedre og stærkere dansk forsvar, bedre sundhedsvæsen, bedre ældrepleje og bedre uddannelse, så hjælp os med at blive opstillet til Folketinget. Det kan du gøre på stramkurs.dk, hvor du gratis kan give os en vælgererklæring, og inden for 2 minutter også bekræfte med dit NemID. Du kan også følge linket her. Så vil du have hjulpet os på vejen mod vort endelige mål, som er sejr.